Min udvikling som skribent fra 1.G til 3.G. Og i forhold til de tre skrivegenrer, så er jeg genremæssigt blevet meget mere sikker. I 1.G der havde jeg problemer med at komme i gang med opgaver, fordi jeg genremæssigt var forvirret i forhold til, om det var kronik eller essay eller litterær artikel. Og det har jeg fået meget bedre styr på. Og det gør bare hele processen meget lettere for mig, fordi at strukturen nu er i orden, og så kan jeg fokusere mere på indholdet, i stedet for at sidde og kæmpe med den her disposition. Så der har jeg haft en særlig udvikling. Og sådan min generelle udvikling har været igennem, at jeg har lært de fejl, jeg har begået. Det er sådan det, jeg lærer allerbedst ved, fordi jeg synes, det er så træls, når jeg begår fejl. Det gør jeg virkelig mærke til, altså meget mere end hvis det var godt, det jeg havde lavet helt godt. Også igennem responsark, også den individuelle respons, så både godt og dårligt, det tager jeg mig rigtig meget til mig. Så jeg føler, at jeg er godt rustet til studentereksamen, fordi når jeg skriver en opgave, så kigger jeg på tidligere responsark. Individuel respons er selvfølgelig mine opgaver. Og det giver mig bare et godt udgangspunkt for at se, hvad der fungerer og hvad der ikke fungerer. Og derudover har jeg også fået et mere levende og interessant sprog gennem årene, kan jeg se på min stil fra især 1.G. Sproget det var fint, men det er bare blevet mere interessant at læse nu. Og altså i forhold til min videre udvikling, så skal jeg sådan, der er det igen altså lidt videreudvikling på dispositionen. Altså altid huske at få det her med at få indledningen og afrundingen til at hænge sammen, ligesom for at binde sløjfe på opgaven. Og så var der også lige et par bøjningsfejl, rigtig åndssvage fejl i min sidste stil, som jeg også lige kan afhjælpe ved at lige at læse den igennem et par gange. Og jeg tror egentlig, det var det, som var min udvikling fra 1.G til 3.G.